Everything you say to me is one step closer to the edge, and I'm about to break. I need a little room to breathe. I'm one step closer to the edge, I'm about to break. And the answers aren't so clear. Wish I could find a way to disappear. All these thoughts they What's up, my niggas? What's up, my niggas? What's up, my niggas? over again, just like before. Everything you say to me is one step closer to the edge, and I'm about to break. Gør det igen, jeg så det ikke. Eller lege. Og det er min. Hallo, hvad er din sandhed? Min sandhed, det er, du har kysset min kunst. Jeg har endnu ikke knaldet en mere. Jeg drikker. Det er løgn, det der. Jens, det er godt, du og pige. Pasta. Tinfigur. Tinsoldater. Granit. Sten. Almindelig sten. Jern. Sølv. Guld. Platin. Bacon. Bacon. Er nummer 1. Æg. Æg er på planen bacon. Hvad med diamant? Diamant, det hører kun til kvinderanglisten. Mænd kan ikke lide diamanter. Kan bacon ikke bore igennem diamant? Hallo, bror. Bacon til hver en tid. Opløst diamant til ingenting. Jamen, det er det hårdeste materiale. Ranglisten over verdens grundstoffer. Vi starter ved olie, som er lidt blødest. Og endnu hos kommer der en... ketchup. Ketchup er lige før guld. Sølv, ketchup, guld, diamant, bacon. Kvindens barn. Ja, og det er meget blødt. Ja, det er lige efter olie. Okay, nu skal vi spise det. Jeg har virkelig meget lyst til at spise det. Urin. Og så kommer der en bar. Kom lad os spise det.
Nu. Jeg kommer så Hasse. Nej, Simon, jeg kommer så. Ja, nu kommer der en... Hvad er det hårdeste i verden? Det hårdeste i verden. Det må være en legering mellem æg og bacon. Og så armbitter. Bare lige en Ja, en chat. lille sjus armbitter. Så er du fandme... Så er man dækket for livet. Hvad med din blanding her? Hvad er det for noget? Jamen det her, det er... Champignon, sild, tys, bacon. Altså, jeg vil sige, at... Man kan jo sige meget, men... Ja, det var det. Minus. Ja. Det er en film. Der, 0, minus. Jamen. Ja, det bliver Jamen. Sådan.